Nu er jeg kommet ud til hjørnet på min tredje omgang, hvor jeg har lavet 2 af siderne. Og jeg har lavet 1 luftmaske ude i det her hjørne. Og nu tager jeg så en kjole, og der mangler jeg ligesom nogle firkanter på den her række. Jeg har lavet 2 indtil videre. Og i stedet for at sy dem sammen, så hækler jeg dem sammen. Og det gør jeg ved, at jeg laver en kædemaske i det her hjørne af den her firkant. Og så laver jeg 3 stangmasker ned i det hjørne, jeg var kommet til. Så laver jeg en kædemaske ned her i den her bue. Og så laver jeg 3 stangmasker ned her. Så det vil sige, at i stedet for at lave luftmasker, som jeg normalt ville, så laver jeg kædemasker over i firkanten herover. Og så laver jeg en kædemaske mere. Og når så jeg kommer ud til hjørnet og har lavet de første 3 stangmasker, så går jeg over i hjørnet af den her firkant og laver en kædemaske. Det vil sige den her firkant. Og når så jeg har lavet det, så laver jeg endnu en kædemaske i den her firkant. Og det er så i stedet for de 2 luftmasker i hjørnet. Og så laver jeg 3 stangmasker. Og så går jeg over og laver en kædemaske her. Og sådan fortsætter jeg altså bare. Og på den måde så slipper jeg for at sy dem sammen. Man kan i stedet for hækle alle firkanterne sammen. Og det bestemmer man fuldstændig selv, om man helst vil gøre det ene eller det andet. Men jeg har valgt at gøre det på den her måde. Så er der også færre ender, man skal hæfte. Så laver jeg en kædemaske her. Og så laver jeg en luftmaske ekstra, fordi der ikke er nogen herover, jeg kan sætte den fast i. Og så skal der så laves en kædemaske i den tredje luft.